Det ser ud som om det eneste Venstre og Dansk Folkeparti kan være enige om, det er, at der skal skæres ned på de fattigste, der kommer udefra og hertil, og ned på vores udviklingsbistand. Hvis ikke vi vedkender os vores ansvar for at gøre den her verden bedre, mere fair, mere rimelig, hvis ikke vi deltager i den globale indsats for at dæmpe konflikter, for at bekæmpe miljøproblemer, ja, så vil vi være med til at udløse enorme folkevandringer og konflikter, som vil gøre det næsten utåleligt at leve i den her verden i næste generation og næste generation igen. Derfor er det internationale perspektiv så vigtigt. Derfor er vi nødt til, også når vi holder valgkamp i Danmark, at beskæftige os med, hvordan vi kan blive ved med at gøre en positiv, progressiv indsats for at få verden til at hænge bedre sammen. Jeg vil komme til helt ind i kernen og beskæftige mig med de her store globale problemer i det kommende år, hvor jeg skal også fungere som formand for FN's generalforsamling. Men det betyder ikke, at jeg forlader dansk politik. Jeg er med i valgkampen nu, jeg håber, jeg bliver genvalgt, og jeg håber, at jeg også i de kommende år på dansk grund kan gøre en indsats for, at vi gør vores pligt til at sikre fred, udvikling, menneskerettigheder og en klimaløsning for den her verden.